Yeah, det er sommer, det er juli, og det er hot. Ja, det er sommer, der springer alle blomster ud. Det er dejligt, når frugterne kommer med. Og så skal jeg rigtig ud og have en bil. Men det jeg bedst kan lide i sommeren det er frikadeller, og der var der frikadeller, og der var der yeah, det er sommer nu, og derfor skal vi have is og lave ballade og fis. Syde læreren ned med en slangebøsse, for læreren lugter af fucking det kedeligt. Ja, det er fucking kedeligt. Ja, fucking kedeligt. Men vi må have noget med, og det er frikadeller, og der var der frikadeller, og der var der. Yeah, det er sommer, og det er fedt. Vi skal grille noget hot. Vi skal grille nogle spare ribs kylling på spyd, og til dessert skal vi have is. Men til natmad skal vi have frikadeller, og der var der frikadeller, frikadeller! Frikadeller! Så kan du tage det, når du kan. Du er her for os, frikadeller. Der er 68% svinekød i de her frikadeller.